I de næste 55 minutter går vi tæt på Siumut og hører, om de har konkrete bud på vores tids og lands største udfordringer. Med mig i studiet har jeg derfor formand for Siumut, Alra Hammon, flankeret af Vitus Grujakitok og Lars Emil Johansen. Velkommen til jer. Har I spørgsmål til Siumut, så gå på facebook.com/grenasinek og stil dem, så sørger jeg for, at der bliver besvaret så mange som muligt sidst i udsendelsen. Men inden vi når til selve debatten, så kommer først her Siumuts eget præsentationsprogram. Velkommen til Krydsild og god fornøjelse. Siumut er unerende af sætningerne ret bevægelsen til rammende sagerne, så det er en rigtig rigtig mappen. En rigtig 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 Inuit katsingi nukit tut, amadu pisut, tässä put inuit niku saltut. Pingisä minnik nukit tokotillin, tässä put pisuusuti minnik ilua kutsakattut. Tämän nelu anguni akkatsinu kitiumo. Tämä vut uumatsut, uumassu sillin. Nunelrenik kullu, te konnaa jakan nikkut. Minna rongitsu millu pisuusuti tinnit, aatsi tässäni isastakalni saput, sydriakkinni setsinu kitiutipappun. Nu nok putt, at ingen er til ud i minutten af bedst dog. Akkut siden jeg slog af et sted nu net til at ni sådan er godt sted, at de to sådan kan ni sæt sige mumi, at hun er bak putt. Af et sted så sådan nok, det så er sag, at hvad den is i ud, at kasse at sige ud, min ud til ting ind i semik, så godt nok bare mig, bio med sig at stakke fire sok. Af et sted, uran i mig, at gudsligt, at hvad den is i tinnut, bekrisut til tinnut slog. Ulorienat ringitumik, bianakasinanarat akutsionjahlugu, biagesset uranimik akukasusasa, kummut kisilanakannissa, siumumi, suliniutigaput. At det sarsionikut, nunette inuisa, sudifisakannissa, nikudakirinitumik, inatisakannissa, siumumi, sudisutigaput. Sorlutta, sudiariuminitus sarsiusisamnomi, nunette sudifarfiutasa, allaviusamnissa, bingartikiput. Nu nok på et nærs massivt tikkut i minutten af betit dog, siger mig mit bidder sin nærpap. At du har betjert af i du er til dig, når slagte fjuset på, du slår sådan en rart utik, nu gik dog sådan en rart utik du. Mærk at du har finnet, i din nære rum af utik, i når slagte dagt ud, er med sin nissat, siger nok dig du. I din nære rum nu åbner dig, så du får finnet, så vi sammen nisse mod brejert, hvis jeg betjener russet. I den her tullu initiat er mellem russet bitter sin nærluet til moment akutisio sin nærbord. Med ret en mikut i den her tinnakam nisse med bizarre akutisio. I den her finnut inger slakken nisse minnut er på frangin nissat til moment bingat til papul. Siu livut mani. Nunette emmik kohtuvinin ei ole kattun, pysäkään ja katsotaan, että älä viime dungit, pini jäkket sinut, pysä siis annan, mutta äkki suusin isä, ikku kusu pappun. Nunette sinne pini jättun, edisimässä, että tunga viime dungit, nuo saa tängittymme pini jäkkeni etuina, akutsin aslu ingaslenne kassaa, aamma edisimä tuusu tikkut etäkkinen kassuni. Äärisäkkänik, avammut, nunette sinne du, tunisessi onnok, ennottuna osok, angujumessugu, imahtak, nunette, Okahtu säfiä, tuunoi syymiilip idua niittok, äidis annikkut et ollu annakan nissää, siumumi, sydissutikin jakpapput. Äidis affiit nytäät, ujat onnakan niessämmätä, misidegaffikin kahlutillu. Ävätäisi olluni, äidis annarup, sinä ressellu, kanittueni, äidis annarup,
писассиисуцеқартарникут ааққиссууннеқарнери эққарсаатигалугут имминнут унаммиллартуунгиннссаат аққутсиунниарпарпут нунатсинни иннуттаасу тамармик акилерсиннаасаминник питсаасуми пеққиннартумиллу иниссақарниссаат сиумуми сулиссутиеққинниарпарпут санаарторнеруп синериссами талигиссуми ингерланнеқарниссаа ангуумаллугу сулериаққинниарпут Nemmin rinuttut, pekkissuunnissaapput ekisussaafikaapput. Idaatsikullu inuunnerup pekkinnartum, engunissäänut ikoffattun rattaria kattapuun. Taamattumis siumumi pikaatsipuun, avattingiisivu pekkinnammik tunisisut, pinnallassaatsitsinullu. Tämäkku pisotteni, tepäsasonne kattuattaria kappun, kammassaavikin kattuattakutsillu. Nunetta, nunenit ellenit ennattu nurusumik sukutsikin kadunra, niuonnikkut, ettevekannikkullu, etosluonnissaa, siumumit akkutisijuutissuopput. Idaatsivut, nädengää fiup, aallatsita kaffiisa, kadaallinik etoffilitta kadunnissaasa agun jannurisivut. Aammadut nunetta, nemminallunit, nunetta mädäät agonnanni aallatsita kaffiinik pidasitsinikkut. Niuonnik ennattuok siumumit akkutisijuunniakpapput. Idaatsikut nunetta, niokkutissiasa, nunetta märäät akonnenni, niuerutikin akattannarisa, nukit torsannaratsikut. Niuer fiillu, nutaat, sudakatsiki fiillu, nutaat, amma, akkutissiunnarisikut. Inuusutissakannommut inatsit, nunetta, akissussaafikidissa vaa. Amma, atakkinannarovu utokkam. Utokkarinak tokkisismanak tok. Аққутиссиуккумаллугу сиумумиит утоққалинерсуутеқартарнеруп ааққиссуутеққинниссаа сулиссутигиниарпарпут ерсеққиссумик утоққарнут политиккеқалернissap сулиссутигинератигут наппарсимавеқарнеқ эққарсаатиалуу наппарсимасут катсорсанеқартааяқартуллу тамаккиисумик нунатсинни исмагинеқартарниссаат аққутиссиутиссаварпут иллоқарфии тамармик наппарсимависа Nu gik dog sådan noget sivt. Med ret endnu så tullu, dog gik sig med sun, begrids sun, danne gik til mikkullu nu gik tud, gina sut til minnik i disse marin nittud, ingen slag jeg gik nisse minullu, når hun ninget sut, bitter sig om et sluit. Med ret endnu så tunnislu, i går fattu inder, sig under sus andreslu, bitterne russer, sig umumi, er hun i en rapput. Sig umumi, Med ret endnu så tullu, endnu vi ret sig indnud, at gik så sagt andre, og ret du sagt andre, at der gik så, så de vågut. Siumut, ingen lagt sig i siumut.
Velkommen tilbage til jer seere, og velkommen tilbage til jer. I hele jeres valgkamp, og også her i jeres præsentationsprogram, bliver I ved med at nævne selskabsbeskatning eller beskatning på råstofferne, og specielt royalties, som redning på vores lands store økonomiske udfordringer. Men i den virkelige verden lader jeres forslag ikke til at have nogen realistisk gang her på jorden. I sidste uge foretog AG et faktatjek på de aftaler, der gælder for de omkring 100 selskaber, der lige nu leder efter mineraler herhjemme. Deres undersøgelse viser, at alle og en har indgået aftaler med selvstyret, der forpligter dem til at betale selskabsskat, men ikke royalties. Aftalerne løber i 30 år, fra deres udvinding begynder. De er juridisk bindende. De er underskrevet af blandt andet jer selv i Siumut fra jeres tid, helt tilbage fra 2004. Dem kan vi ikke umiddelbart lave om på. Kan vi blive enige om det, Adler Hammond? Vi kan blive enige om, at vi har været med til at underskrive Terms of Conditions. Terms of Conditions er rammebetingelser for et efterforskningsperiode. Og den efterforskningsperiode har også en tid, og begge selskaber, eller selskaberne og det officielle Grønland, har indgået en aftale om, hvilke rammebetingelser man skal arbejde ind under. Det er jo helt naturligt. Det er også på sin plads. Det står vi også ved. Men det er så noget andet, når disse selskaber ansøger om udvindingstilladelse, og hvilke disse udvindingstilladelser skal indeholde, det er op til os at vurdere. Og der har vi en meget klar råstoflov, som vi skal forholde os til. Jeg har fået bekræftet i dag fra Råstofdirektoratet selv, at de her aftaler, de er underskrevet, de gælder 30 år ud, for udvindingen begynder. De kan ikke laves om, medmindre vi bryder de aftaler. Er det ikke rigtigt forstået, Lars Emil Johansen? Altså, nu synes jeg, at vi fokuserer meget på, hvad der ikke kan lade sig gøre. Jeg vil fokusere på, hvad der kan lade sig gøre. Om det skal være royalty. Altså, det er muligt, at når det drejer sig om royalty, at der er begrænsede muligheder. Men der er i hvert fald ikke begrænset. Royalty er ikke udelukket, når det drejer sig om radioaktive stoffer. Fordi der er ikke udstedt nogen tilladelse af nogen art til det. Der er mulighed, der er frit slag i bolledejen med hensyn til, hvilke afgifter man vil pålægge selskaber, der vil udvinde mineraler med radioaktivt stof. Og jeg vil gerne sige, at selvfølgelig skal enhver form for afgiftsbelægning ske i henhold til den lovgivning, der eksisterer. Vi har en meget klar råstoflov, og i paragraferne 16, 17, 18, der har man beskrevet, hvilke afgifter, der kan pålægges hvilke selskaber. Og vi skal, kun uran, så. Nej, det gælder også alt fremtidige, fremtidige aktiviteter. Jo, men altså, lad mig lige tage ud. Ikke? Det jeg godt vil sige, det er, al afgiftsbelægning skal naturligvis ske indhold til den gældende lovgivning, og vi skal finkæmme lovgivningen for at finde ud af, hvilke afgifter, der er lovmedholdelige. Der er ikke nogen lovgiver her i landet, der gør noget lov. Umedholdeligt. Det er fint. Jeg vil lige få at samle op, og jeg spørger om det her, fordi der er meget debat om derude, og der er meget forvirring om, hvad det er præcis, det går ud på. Og det, jeg kan sige her, de projekter, der er i gang, som har efterforskningstilladelser, de kan ikke få en royalty på. Det vil være at bryde de kontrakter, der er underskrevet blandt andet jer selv. Er vi enige så langt? Du misser en meget vigtig pointe her. Det, du har misset, det er i den der Terms of Conditions, som er rampebetingelser, der står den også, at selskaberne skal rette sig efter til enhver tid gældende skatte- og afgiftslovgivning. Men ifølge Råstofdirektoratet kan vi ikke lægge en royalties ind i de pågældende nuværende... Så må de komme frem og fortælle os, om der er blevet lavet om på det Terms of Conditions, som vi alle sammen kender til. Der står den nemlig, at til enhver tid gældende skatte- og afgiftsforhold i landet skal selskaberne rette sig efter. Ja. Også selvom det er noget, der er anderledes i forhold til, da man indgik en aftale. Selskabsskatten kan man godt pille ved, men det er meget svært at forklare, men man kan ikke putte en royalties ind. Det ligger fuldstændig fast i forhold til dem, jeg har fået til at studere vores råstoflov og de kontrakter, der er underskrevet. Jeg tror, at nu ved jeg ikke, hvem du har snakket med, og det kan vi ikke rette os efter her i den her udsendelse. Vi retter os efter politikken, og politikken er, at vi går til valg på, at vi skal indføre royalties, og hvis der er i den grønlandske parlament flertal for ønsket om indførsel af royalty, jamen så er det den vej, man skal gøre. Men hvis ikke man kan stole på Råstofdirektoratet, så kan man ikke stole på nogen. Nej, nu skal du høre. Det er meget vigtigt, at
det er ikke råstofdirektoratet, der bestemmer, hvordan verden skal være udformet. Men de kender reglerne. Ja, vi kender reglerne, og det er derfor, vi siger, i vores rammebetingelser med selskaberne, der skal selskaberne rette sig efter det til enhver tid gældende skatte- og afgiftsforhold, også selvom det ændrer sig til enhver tid, hvor det er her. Og den betingelse, den kender de godt. For ellers, så, at det vil være, det, du får det til at lyde som om, vi har givet det hele bort gratis. Det er der ingen ansvarlige politikere, der kunne drømme om at gøre. Nej, jeg siger bare, jeg bare hører, om ikke det ligger fast, at royalties rent faktisk først er et reelt mulighed ved råstofselskaber, der kommer til landet fra nu af, hvor vi kan lave reglerne om. Det er sådan, jeg har fået det forklaret ned for dem, der sidder med loven. Mikkel, hvis tingene forholdt sig sådan, som du siger, så var der jo ingen grund til at holde Inatsisartut valg. Vi går til valg på at indføre royalty. På kommende projekter? Det kan ske ved, at der i henhold til råstofloven, at vi beskriver vilkårene under hvilken udnyttelsesvilkår der skal være. Men det er på fremtidige projekter, det er ikke på de nuværende? Mikkel. Er det på de nuværende eller fremtidige? Vi er til valg til og Siumut går til valg på indførelse af royalty. På de nuværende eller på kommende projekter? Altså, der er kun udstedt fire udnyttelsestilladelser indtil videre, så dem kan vi ikke gøre noget ved. Men for fremtidige udnyttelsestilladelser, der vil de kommende landstyre eller naalakkersuisut jo udstikke vilkårene deriblandt royalty. Det er fuldstændig korrekt, og der er vi enige, jeg skal bare have slået det fast, det er på de fremtidige projekter, det er ikke på de projekter, vi har nu. Det kan vi stå et søm fast i lige igennem, Lars Emil Johansen. Jamen altså, hvis vi skal forhandle med udenlandske mineselskaber for åben skærm, så kommer vi jo ikke langt, altså med hensyn til, hvilke vilkår de skal arbejde under. Det skal ske face to face med selskaberne. Og jeg vil gerne sige, at med hensyn til hele den der royalty-diskussion, altså, det er muligt, at royalty-muligheden er begrænset, men man skal ikke gøre det odiøst, at Grønland forlanger fra dag et at få økonomisk udbytte af sin rigdomme. Og det kan være alt muligt andet. Det kan for eksempel være... Men det tror jeg, man gør i forvejen med den beskatning, der findes. Nej, altså nu vil jeg gerne sige det ganske klart, fordi det lyder som om, at det er utrolig frækt af Grønland at forlange at få udbytte af sin egen rigdom. Selvfølgelig skal Grønland... Det er der ikke ellers nogen, er der ikke nogen... Det tror jeg, ellers er der ikke nogen, som helst grund. Alle forlanger, vi ellers kan få det mest muligt ud af det. Ellers er der ingen grund til mini-industri, hvis Grønland ikke får udbytte. Alle er enige om, at vi skal tjene så meget som muligt. Der er muligheder. Altså, der er muligheder for eksempel for forædlingsafgiften. Der er muligheder for at indføre en miljøafgift. Der er muligheder for alle mulige andre former for afgift, der hvor royalty ikke måtte være muligt. Men det er royalty, jeg har slået på i så lang tid, og det har været jeres store tema i hele jeres valgkamp. Det er ikke muligt nu her. Det er først muligt i de kommende projekter, dem der begynder at komme til landet nu. Du har også lige sagt det. Er det ikke rigtigt? Det er utrolig vigtigt at slå fast her. Der er ikke blevet... Vi har i øjeblikket en råstoflov, som er meget svag. Den er svag i den grad, at Lattergasvisuet kan pålægge selskaberne afgifter. Om det så drejer sig om det. Ja, selvfølgelig. Vi har selv været med, at vi står fast ved det. Men vi kan gøre det endnu bedre. Det er jo det, vi kommer til valg på. Vi kan gøre det endnu bedre, og vi kan kræve meget klart. For fremtidige projekter. Ja, selvfølgelig. Der er der ingen af os, der tænker tilbage. Vi går til valg på fremtiden, og hvordan vi vil løse problemerne. Godt. Fordi ellers så ville det jo kræve, at vi skulle ophæve de juridisk bindende aftaler, vi har lavet, lovet og underskrevet, og som selskaberne har investeret hundredvis af millioner på. Det ville jo underminere fuldstændig vores troværdighed som nation, som mineland. For er det den vej, Siumut ønsker at gå? Er det troværdigt at afskrive sig muligheden for fremtidige indtægter? Nej, ikke fremtidige indtægter, men royalty. At ændre de kontrakter, det, man har skrevet under på. Er det at løbe bort fra løfter? Grønland har berettigelse til at få royalty. Det er det, vi går til valg på, og det kan hverken journalister eller AG ændre på, eller råstofdirektoratet. Det er Siumut, men så der snakker går til valg, vi reelt om nogle afgifter, der går til valg der kan på indførelse af royalty. Så klart kan det siges. Ud i fremtiden. Nej, vi siger ikke i fremtiden, her og nu. Ja, men de selskaber, der kommer fra nu af og fremad. Er det okay? Jeg tror, vi går videre til det. Er det ikke okay? Jeg beder bare om noget tid til, så vi kan svare. Ja. Fordi det ender med, at du afbryder. Jeg prøver bare at få det konkrete svar. Og vi når ikke at sætte den færdig. Fortæl. Jamen, jeg siger det bare for fremtiden. Okay.
I jeres præsentationsprogram, der kommer vi i også med en statement, der hedder, at vi skal være selvforsynende med uddannet arbejdskraft, Vitus. Kan du lige forklare, hvad der ligger i det? Altså, som bekendt, så er vi ikke i stand til at varetage mange af de funktioner, der er til at servicere samfundet. Vi er nødt til at tilkalde arbejdskraft til at varetage mange af funktionerne inden for de offentlige regi. Men hvis vi kigger på, hvad det er, vi mangler, så er Grønland i højere grad i stand til at uddanne de folk, der skal til, for at samfundet kan fungere. Der er omkring 6.000 jobs inden for de offentlige regi, både i selvstyret og kommunerne, og så de offentlige der er selskaber, der varetager en række højtstående funktioner, som Grønland er blevet i stand til at selv besætte. Det er kun sket via den målrettede uddannelsesindsats, som Siumut har haft ansvar for i mange år. Jeg kunne godt tænke mig lige at spørge, at Rahamud, at ligger der i det her, at vi selv skal uddanne de her? Skal vi selv åbne et større uddannelsessystem op? Skal vi uddanne læger, ingeniører, fysikere, biokemikere? Er det en udvidelse af uddannelserne her i landet? Det er det jo selvfølgelig i bund og grund et sted i fremtiden, at det kan lade sig gøre. Men vi må også tage det nødvendige skridt for at kunne nå dertil. Og lige nu så synes vi, at vi gør et godt stykke arbejde, hvad angår uddannelsesområdet i samfundet generelt. Hvad vi har formået at højne af uddannelsesniveauet i samfundet på 30 år, er fantastisk gjort af det grønlandske folk. I dag har vi uddannet lærere, socialrådgivere, piloter og jurister og mange andre godt folk i samfundet, som det grønlandske folk har formået at producere via vores politiske vilje og engagement i det. Og det er en succeshistorie, der vil noget. Det synes jeg er rigtig flot gået. Og jeg tror også, at inden for den nærmeste tid, der vil vi høste endnu flere veluddannede grønlændere. Og men er det uddannelse udlandet, eller er det uddannelse her? Begge dele. Ja. Vi kan begge dele. Grønland har formået at vise, at vi kan både uddanne os selv her, vi kan også uddanne os i Danmark, vi kan uddanne os uden for danske kongerige, og vi kan uddanne os også engelsksprogede lande. Og det synes vi også, at der skal være plads til. Og jeg synes også, at i den grad, som samfundet udvikler sig på, og med det behov, som der nu er i det grønlandske samfund, der skal vi også hele tiden tilpasse os og give det nye tilbud og muligheder for at uddanne os i Grønland. Samtidig synes jeg også, at Grønland har formået at udvise en meget stor ekspertise inden for det fag, som vi nu i dag kan løfte og give, som vi kan dele meget mere af med de lande, som vi sammenligner os med. Kan du give et bud på, hvilke uddannelser det vil være relevant at tage tilbage til, eller åbne her i Grønland? Ja, helt sikkert. Det bliver så også inden for råstofsektoren. Det er helt sikkert et nyt uddannelsesområde, som mange unge gerne vil uddanne sig ind i, fordi de giver mange, vi har brug for laboranter, vi har brug for kemikere, vi har brug for alle mulige godt folk til at kunne løfte det her opgave. Hvis vi ikke altid for fremtiden skal være afhængige af folk udefra, så er det naturligt, helt på sin plads, at vi tilbyder også de nye muligheder til det nye Grønland. Det tror jeg ikke ret mange, der kunne være uenige i, men alle ved også godt, at vores økonomi er superspændt for. Vi har ikke en krone i kassen, for at sige det, som det er. Så hvis du skal ud og hente flere uddannelser til Grønland, så er der nogle andre, der ikke skal have penge, som får lige nu. Hvem skal det være? Jeg synes, at vi har formået at vise via vores meget udmærkede prioritering inden for uddannelse, at det er den rigtige vej, vi går. Og selvfølgelig ønsker vi, at det gik hurtigere, og der var flere tilbud og flere kollegier her og nu. Men med den hastighed, som det nu er, synes jeg, at vi generelt altid har haft en meget bred opbakning til det, tværs alle partierne, til at kunne stå sammen om uddannelserne. Selvfølgelig, de skal finansieres. Man skal ikke se uddannelse som en udgift. Man skal se det som en investering. Og derfor kommer de også mange folk tilbage ved, at vi er mere selvforsynende med veluddannede befolkning. Pointe, men det skal stadigvæk finansieres, og der er ikke nogen penge i kassen, så det betyder, skulle vi skære ned på folkeskolerne, eller skal det være pensionerne, eller der andre? Hvem skal stå for? Vi peger jo også på, at vi går til valg på, at den grønlandske fiskerisektor skal give mere udbytte til samfundet, end det gør i dag.
Og det sker det også ved, at vi blandt andet finder nye fiskeområder, og vi også udvider vores forsøgsfiskeri for nye arter. Også at vi formår, at vi skal udvikle vores samfund. Fiskerisektoren skal styrkes meget mere, end det gør i dag, således at afkastet til samfundet skal være meget mere bæredygtigt, end det gør i dag. Derudover så mener vi også, at turismesektoren trænger også til virkelig at få et løft med på turen. Med den store opmærksomhed, vi har i Grønland, der skal bruges, så vi får noget mere penge i kassen ud af det. Samtidig så synes vi også, at vores råstofsektor og aktiviteterne, som medfører økonomisk fremgang, er blandt andet en af vejene til at kunne finansiere vores uddannelsesområde i fremtiden. Fint. Vi springer lige til en ting mere fra jeres præsentationsvideo, hvor I siger, at alle har ret til en god og sund bolig, som de har råd til. Lars Emil Johansen, det er jo helt nye toner fra Siumut. I de 30 år, som Siumut har siddet, der blev næsten ikke bygget nogen almennyttige boliger. I nægtede at sætte huslejen op, så renovering og vedligeholdelse af lejlighederne slet ikke fandt sted. Da den nuværende koalition overtog styret her i landet, der var 4.500 ud af de 6.000 boliger her i landet i så dårlig stand, et op af rød og skimmelsvamp, at de var lige til at... at man kunne ikke engang renovere dem længere. Så det fortsætter. Altså inden du kommer videre med den der historieforfalskning, der vil jeg lige korrigere, at Siumut har ikke siddet alene på magten i 3 år. Siumut har siddet på magten i 3 år sammen med Inuit Ataqatigiit og sammen med Atassut i lange perioder. Jeg har selv været igen med alle de 30, i modsætning til dig måske. Men altså, det er ikke korrekt. Det er ikke korrekt at fremstille som om, at Siumut har siddet i 30. Og det er heller ikke korrekt, at alle boligerne er blevet opført i den tid. Den korrekte historie er, at vi har overtaget midten af 80'erne boliger fra den danske stat, de gamle boliger, og det er en meget stor boligmasse, der skulle renoveres. Og det er ikke korrekt, at vi ikke har ville bygge. Altså, det er jo ikke nye toner, ikke? Altså, andelsboligbyggeri i Grønland indførte vi, og selvbyggerhuse indførte vi, og medbyggerhuse indførte vi, og privat boligbyggeri indførte vi. Det, som den nuværende koalition forsøger at begrænse ved at beskatte rentefradragsreglen, eller ved at beskære rentefradragene. Altså, det er ikke korrekt at sige, at Timothy ikke har gjort noget. Det forudsætter. Det sagde jeg ikke, men jeg sagde, at renoveringen stod i hvert fald ikke særlig højt på jeres prioriteringsliste, fordi 4.500 ud af 6.000 boliger var i så dårlig stand, at de kun er værd at rive ned. Så, og problemet ligger jo i en husleje, som man nægtede i flere omgange at sætte op, så den også kunne bidrage til renovering. Er det ikke korrekt? Man kan ikke bare sætte husleje op og sætte folk ud. Altså, vi har et land, der har en klima, der ikke gør det muligt at leve på gaden for mennesker i almindelighed. Og jeg vil gerne sige, at det, der kræves, i stedet for hele tiden at skære den samme kage om igen og om igen, så kræves der, at vi skaber større kage, at vi skaber større indtægter. Og derfor er det, at det haster, at vi beslutter os, at gå i gang med indtægtsgivende aktiviteter. Først og fremmest udnyttelse af vores råstoffer. Der er 5 projekter, som vi kan gå i gang med det samme, og dermed begynde at generere noget indtægter. Ellers bliver det bare en diskussion om, hvis skyld det er, og det er sådan set ligegyldigt, hvis skyld det er. Det er vel også okay, hvis vi skruer fremover. Er det et nyt Siumut, der vil vælge at prioritere også at renovere boligerne fremover? Kommer det højt? Jamen så, renoveringspuljen, den første renoveringspulje bliver forhandlet på plads af en Siumut-regering. Det er også historisk korrekt. Du ryster lidt på hovedet, og Mærken, kom med en... Ja, jeg ryster lidt på hovedet over at høre den tone, som du fremlægger over for os. At det er en ny tone, at nu skal vi til at prioritere boliger. Altså, jeg vil efterlyse en bedre tone for de ting, som vi gerne vil tage af initiativ for befolkningen, for befolkningens skyld. Det har altid været vores prioritet at sikre, at borgerne har tag over huset. Og det har det altid været. Vi har medmenneskelige ansvar over for befolkningen. Også for dem, der bor i yderdistrikterne, at de har mulighed for at have selvbyggerhuse. Den vil vi gerne fortsætte med at have. Og vi synes også, at man hele tiden, altid, til enhver tid, sikrer, at borgernes vedligeholdelsesansvar også skal være optimeret. Således at vi alle sammen skal være med til at lufte vores huse og sikre, at der er god indeklima. Således vi alle sammen er med til at forebygge,
skimmelsvamp i husene. Vi lærer med opgaven hele vejen igennem, at der er skimmelsvamp i samfundet i dag, betyder ikke, at det er Siumuts skyld. Det er mange forskellige faktorer, der spiller en rolle herinde. Og der er det også vigtigt at tage en sober tilgang til problemstilling og ikke give skylden til Siumut. Det er for nemt at sige. Det er alle politikers ansvar til enhver tid at sikre, at boligerne til alle borgerne er så optimale som muligt. Og for at finde en løsning til det her, der kræver det også, at alle partierne tager medansvar. Men Vitus, fakta er, at der var et kæmpe renoveringsefterslæb. Det er ikke fordi, at der er en specielt dårlig tone i det. Jeg prøver bare at få jer til at forholde til det faktuelle ting, som man kan læse. Det renoveringsefterslæb er jo meget af det, som der stadigvæk bliver kæmpet med at prøve at få rettet op på. Er det ikke rigtigt? Lad mig slå fast, at Siumut har etableret anlægs- og renoveringsfonden i erkendelse af, at der er renoveringsefterslæb på boligerne, på de offentligt ejede boliger. Det er grunden til, at Siumut i sin tid for 12 år siden etablerede fonden. Dermed har selvstyret bedre økonomi til at anlægge nye boliger og renovere slidte boliger, som der blev sagt tidligere. Men man skal passe på med at sammenkæde renoveringsbehovet med skimmelsvamp, fordi skimmelsvamp er jo ikke noget af ældre dato. Debatten omkring skimmelsvamp og fokus omkring skimmelsvamp er jo først noget, der dukkede op for 7 år siden i medierne. Det skal man huske på. Det har intet med renoveringsefterslæbet, som du snakker om. Hvis ikke det har været for Siumut, så har vi ikke haft råd til den store byggetempo, som vi ser i dag. Det har man kun Siumut at takke for. Det er fint. Vi springer til noget andet, og måske anderledes alvorligt, nemlig nok vores lands største udfordring lige nu. Der bliver færre ældre, der skal forsørges, så vi bliver færre til at betale regningen. Samtidig er bloktilskuddet, som betaler en stor del af vores velfærd, fastfrosset. Både Velfærdskommissionen og Økonomisk Råd konkluderer, at vi de kommende år skal tjene eller spare en lille milliard i gennemsnit om året for at opretholde vores velfærdssamfund. Og samtidig løse nogle af de mange sociale problemer, vi har kæmpet med i generationer. Lad os starte lidt om fra og ned, Lars Emil Johansen. Kan du komme med et par konkrete bud til, hvordan kan vi gå ud og finde en lille milliard om året for at redde vores velfærdssamfund? Hvor kunne vi starte? Ja, vi kunne starte med at kigge på vores undergrund. I stedet for bare at kigge og snakke om det, og i stedet for bare at klø os i nakken, og tage og beslutte, at vi vil gøre brug af vores undergrundsrigdomme. Altså, der er flere projekter, som jeg mener bør mødes med langt større beslutsomhed. Der er to mineprojekter, som vil kunne iværksættes relativt hurtigt i Sydgrønland. I Sydgrønland, der i den grad mangler aktivitet, der i den grad mangler vækst. Jeg kommer lige dernede fra nu her i eftermiddag. Og i Midtgrønland, der har vi også et projekt, som vil kunne skabe vækst her i Midtgrønland. Her i Nuuk-området. Og så i Midtgrønland, der har vi jo Alcoa-projektet, som vi kunne sættes i gang og sætte liv og sætte vækst i Manitou. Og i Diskobugten har vi jo olieprojektet, som vi kunne skabe vækst, hvis det giver bonus. Altså, men det kræver en anderledes beslutsomhed, end den vi har præsteret indtil nu. Og det kræver en anderledes målrettethed, end den vi hidtil har præsteret. For at kunne få råd til velfærdssamfundet fremover og velfærdsforbedringer, der er vi nødt til at skabe os flere indtægter, i stedet for bare at drømme, at vi skal lægge alle økonomiske byrder på skatteborgernes skuldre. Men der er en demokratisk proces, der skal overholdes, og i virkeligheden, så vil jeg også lige bryde ind her og sige, fordi det er rigtigt, langt ude i fremtiden, så er mine og olieprojekter selvfølgelig noget, der er. Både Økonomisk Råd og Velfærdskommissionen fastslår, at der vil jo gå i hvert fald 20-30 år, inden vi rigtig begynder at tjene nogle penge for de her mineselskaber. Lige meget, hvor hurtigt vi går, og lige meget, om vi beskatter dem med 100%, om det hedder royalties eller selskabsskat. Så i denne her sammenhæng,
der kan vi ikke læne os op af mine og undergrunds- og råstofsektoren. Vi skal ud og finde en lille milliard om året på en anden måde. Kunne du komme med nogle andre alternativer? Ja, helt sikkert. Skattevelfærdskommissionen siger også, at vores indtjening i landskassen vil kun lyde på 27 millioner kroner fra råstofferne. Det er meget uambitiøst. Og det er simpelthen ikke vejen frem for os. Derfor har vi aldrig støttet den del af, Skattevelfærdskommissionens anbefalinger. Men det antal med, at vi bliver flere ældre og sådan noget, det kan vi jo rimeligvis slå fast. Vi kommer til at mangle en masse penge. Hvor kunne de så komme fra, hvis ikke mine råstofsektoren, vi lige her skal hive frem? Det skal vi gøre. Det skal vi gøre. Vi har ikke råd til at se en arbejdsløshed, der stiger sådan her for hvert år med den her regering. Og vi har ikke råd til at se, at levnedsmiddelomkostningen har steget med over 19% på 4 år. Også at bolig har steget med over 27% på 4 år. Den udvikling, den må vi altså stoppe. Det betyder så også, at vi skal gøre brug af, de muligheder, Grønland har. Og det er 3 meget væsentlige områder, som vi går til valg på. Det er, at nu skal vi have penge ind via den turisme, som vi tror på, kan udvikles meget mere, end det gør i dag. Vi skal stå mere bag politisk for at sikre, at Grønland bliver markedsført, sådan som vi fortjener at gøre det på. Nummer 2. Grønland skal have en mere lønsomt fiskeri i Grønland. Og den skal udvides i den grad, således at vores forædlingsproces skal være bedre at laves her, og sikre, at folk har noget arbejde, og også at vores ekspertise kan udvides via vores fiskerisektor. Nummer 3. Vi skal sørge for, at råstofferne skal komme landets borgere til gode. Det er fint. Det er lidt af vejen, men der skal jo nogle helt andre. I virkeligheden er der ikke nogen nemme løsninger af det her. Det er ikke nok med noget fiskerisektor, det er ikke nok med noget turisme. Og igen, lad os slå fast, der går 20-30 år, før minesektoren overhovedet kommer op i nærheden af de her beløb. Der skal nogle andre prioriteringer til. Det kræver nogle ofre, det kræver nogle ubehagelige beslutninger. Er det ikke sandt? Kunne du nævne et par andre nødvendige tiltag for, at vi kan hive en lille milliard hjem og redde vores velfærdssamfund? Skal vi ikke kigge på den aktuelle situation, hvor landet står i dag, økonomisk, beskæftigelsesmæssigt? Der er over 5.400 ledige på landsplan i slutningen af januar. Det offentlige poster sociale ydelser til folk, der står uden arbejde. Er det ikke et sted at starte og bekæmpe ledigheden først og fremmest, i stedet for at de mange mennesker skal gå ledige og være til last for det offentlige, at vi gør en indsats for at få skabt jobs til de mennesker inden for byggesektoren, inden for fiskesektoren, fiskerisektoren og råstof. Det er jo helt afgørende. Vi får ikke løst, vi får ikke bibeholdt vores velfærdssamfund, hvis vi ikke får nogle flere mennesker i arbejde. Spørgsmålet er mere, hvordan vi konkret gør. Men jeg kunne godt tænke mig lige at komme tilbage til, fordi I er ikke meget for at komme ind og røre ved, at der skal tages nogle ubehagelige beslutninger et eller andet sted, hvis vi skal tjene en lille milliard om året. Det er mange penge, det kræver nogle ting. Skatte- og velfærdskommissionen foreslår for eksempel en forhøjelse af pensionsalderen, fordi vi flere og flere bliver ældre. Hvis vi kan hæve pensionsalderen i takt med, at det bliver ældre, så kan vi den vej tjene omkring 130 millioner kroner om året. Er det ikke en nødvendighed at tage sådan en tiltag i brug? Jeg skal først lige nævne, at vi har truffet mange, rigtig, rigtig mange ubehagelige beslutninger gennem tiden. Og vi er også det parti, som har stået i spidsen for en regering længst i Grønlands historie. Så vi kender til at træffe ubehagelige beslutninger hele vejen igennem. Også for at sikre, at vi har råd til den stigende skare af mennesker, som vi har behov for mere omsorg end i forhold til andre. Den har vi truffet hele vejen igennem. Sidst gjorde vi det i forbindelse med... Konkret kom vi på, da vi indførte... Sidst i 2007, pensionsreformen, da vi indførte den, vi hentede 100 millioner kroner via afgifter fra alkohol, cigaretter og sukker. Der er den siddende regering i dag meget imod, at vi hentede det derfra. Men vi synes, nogle gange skal vi altså træffe nogle beslutninger, som måske ikke lyder ligefrem super godt, men det går til et godt formål, det er for at sikre, at vores gamle
og vores stigende pensionister skal have det bedre, end vi har det i dag. Og det synes vi også fair nok. Jeg synes samtidig også, at når vi... Jeg er sikker på, at I har taget nogle ubehagelige beslutninger. Ja, det var ikke det, jeg egentlig ville sige med det her. Det, jeg bare ville sige, det jeg ville spørge pensionsalderen, at helt konkret, skal den hæves? Ja. Vi synes ikke, at man bare skal hæve det for at spare penge og for at holde udgifterne nede. Vi skal se på gennemsnitslevealderen. Vi skal se på, hvor sundt vi har det i dag. Og vi skal også sikre, at man kan have en god tid den sidste del af vores liv på en værdig måde. Jeg synes også samtidig også, at vi skal se på, at vores forebyggelse inden for sundhed skal være meget bedre, end det gør i dag. Fordi vi kan sagtens have en meget stor skare af meget gamle mennesker, som har behov for meget lidt pleje, hvis vi gør forarbejde ordentligt, således man kan have et sundt, værdigt alderdom, uden at alt det store skavanker med sig. Og det synes vi sagtens, man kan lade sig gøre. Vi har set de andre lande, og det skal vi også se lidt på, og samtidig også lave en tidlig indsats for at sikre, at når vi bliver gamle, også at vi kan have en værdig alderdom. Lars Emil Johansen, et andet helt konkret forslag, som blandt andet er med i Velfærdskommissionen, det går på, at vi bliver nødt til, eller vi kunne, fastfryse de offentlige ydelser og kun regulere dem med inflation. Det kunne vi jo at tjene, eller nødvendigt finde 240 millioner kroner på om året. Var det en vej at gå? Altså, nu vil jeg gerne generelt sige om Velfærdskommissionen, Skat- og Velfærdskommissionen. Altså, det er en agtværdig kommission, der er kommet med en række forslag, men der er ikke nogen steder, der siger, at det er et must, hvad den kommission siger. Vi skal først og fremmest have en dialog i befolkningen. Vi kan ikke bare sådan diktere henover, fordi der kom en eller anden kommission flyvende og landede i Nuuk Lufthavn og sagde, nu skal I gøre sådan der. Altså, vi skal tage en debat om pensionsalderen. Vi skal tage en debat om offentlige ydelser, hvorvidt det skal fastfryses. Der skal i hvert fald være sammenhæng i de ting, vi gør. Altså, vi kan ikke bare på én gang sige, at vi har brug for indtægter 1 milliard kroner størrelse, og samtidig ikke foretage os noget aktivt med hensyn til at starte nye miner, og for det andet ikke foretage nødvendig økonomisk politik. Når man mangler 1 milliard, så hænger det ikke rigtig sammen i mine ører, at man samtidig nedsætter skatten med 1%. Eller Vitus Rojakitok. Altså, det kan godt være, at vi ikke, de ting, jeg nævner her, som står nævnt i Velfærdskommissionens rapport, det er jo ikke universelle, at det skal vi gøre. Men vi kan blive enige om, at der mangler en lille milliard om året, og det vil der gøre i de næste mange år, hvis vi skal fastholde og udvikle vores velfærd. Det er jo sandheden. Det er den virkelighed, der ligger på jeres bord, når I møder ind på arbejde efter valget, hvis I får magten, så ligger der noget med at sige, at hvis I vil redde vores velfærdssamfund, så skal I finde nogle penge. Hvis ikke det skal være Velfærdskommissionens anbefalinger er... De er til diskussion, men deres konklusion altså, er vel ikke... Lad os kigge på et element omkring deres anbefaling inden for arbejdsmarkedet. Der er den store ledighed på over 5.400 mennesker. Hvis man havde lyttet til Skatte- og Velfærdskommissionens anbefalinger om strukturovervågning på arbejdsmarkedet, så havde naalakkersuisut ikke stået eller sat landet i den situation, hvor vi står i dag, netop fordi vi ikke har overblik over, hvordan arbejdsmarkedet den udvikler sig. Den udvikler sig desværre til måske naalakkersuisuts stor forandring, at der er 5.400 mennesker uden arbejde. Hvis strukturovervågningen havde været på plads, sådan som Skatte- og Velfærdskommissionen havde anbefalet, så havde landet ikke stået i den situation i dag, hvor vi mangler penge. Jeg kunne godt tænke mig at sige, fordi det bliver ikke, vi mangler den her milliard. Jeg kan ikke rigtig høre så mange konkrete idéer til, hvordan vi kan komme ned på det. Lad mig smide en anden en på bordet. Ingen vækst i den offentlige sektor, bortset fra regulering med inflation. Det kunne vi redde omkring 0,5 milliard på om året, hvis vi gjorde det. Var det så ikke en mulighed? Det var da absolut noget, vi kan diskutere. Vi skal lige kigge på, hvilke konsekvenser. Vi kan jo ikke bare sige, fordi en kommission foreslår noget, så siger vi ja og amen til det. Jeg synes ikke, at det er korrekt at sige, at vi ikke har andre muligheder. Vi har stadig indtjeningsmuligheder. Det er ikke nogen sandhed, som du beskrev det, når kommissionen siger, at der
bliver ikke nogen nye indtægter fra mineindustrien i løbet af 20-30 år. Det er først til 20-30. Det er ikke korrekt. Der efter er min bedste allerede nogle indtægter, men slet ikke den min bedste overbevisning. Jeg synes, der inden for en femårig periode er det realistisk at begynde at tjene noget penge til det grønlandske samfund. Men det forudsætter, igen skal jeg sige, en anderledes beslutsomhed, en anderledes målrettighed, end det vi hele tager. Det vi indtil nu har fokuseret for meget på, det er, hvor meget vi kan genere hinanden mest muligt med. Det kan jo ikke være nogen regeringsopgave at genere befolkningen mest muligt. Det må være regeringsopgave at skabe muligheder for samfundet. Og de muligheder, de skabes ved at skabe nye indtægter, og ikke blive ved med at skære ned og skære ned og skære ned. Jeg har selv været ude med en stor kritik af Naalakkersuisut for at tage beslutninger hen over hovedet på befolkningen. Nu står du og siger her, at de er alt for langsomme. Det hænger jo ikke sammen. Altså, først går det alt for hurtigt, nu går det for langsomt. Jamen, altså, jeg synes ikke, det er korrekt fremstilling af tingene. Ikke? Altså, man kan sagtens arbejde hurtigt og effektivt sammen med befolkningen. Det har man ikke gjort i det her minispørgsmål. Altså med hensyn til storskalespørgsmål, storskalelovgivning. Altså i løbet af no time, der skulle den der lov vedtages. Jeg synes godt, at man kan sige, ingen storskalelov uden folke. Altså når man samtidig understreger, at det er en kæmpestor ændring af det grønlandske samfund, så må man også tage en debat med folket. Det er sådan, det demokrati betyder. Demos, folkekrati, styre. Og derfor skal vi ud og have en dialog med befolkningen. Det skal der være tid til. Allora, er vi enige om, at der er en stor finansieringsudfordring for, at vi kan bibeholde vores velfærdssamfund? Er vi enige så langt? Altså, kalder du det her for velfærdssamfundet, vi har lige nu, hvor folk har nul arbejde, og der er nul vækst? Det kalder jeg bestemt ikke for et velfærd. Hvis vi skal hætte over for et velfærdssamfund i dag, så må den fornemmeste opgave til enhver tid siden af regeringen være, at der er arbejde til folket. Og så kan vi snakke om at skabe velfærd, fordi når man ikke engang har det fornødne basics til ens hverdag, så er det meget svært at måle, hvilken form for vækst man gerne vil have, at befolkningen skal leve ind under. Selvfølgelig, det forpligter utrolig meget, at vi til enhver tid, når vi sidder med politikken, og vi hele tiden har for øje, hvor vi vil hen i landet om 5 år. Det nytter ikke noget, man har en 2025 plan, når man ikke engang kan løse arbejdsløshedsproblemet her i dag. Selvfølgelig, så vil man stå og mangle 1 milliard om året. Selvfølgelig med den udvikling, der er, no problem, det får vi i no time. Det behøver ikke engang vente om 10 år. Det betyder så også, at... Jeg kan ikke følge med dig der. Altså en stor udvikling. Grunden til, at vi har den her finansieringsudfordring i forhold til vores velfærdssamfund, mm-hmm. har jo ikke så meget med Naalakkersuisut at gøre. Det er en generel socioøkonomisk udvikling, det der gør, meget. At folk bliver ældre. Meget. Der er simpelthen meget politik her. Finansieringsudfordringen har ikke så meget med dem at gøre. Jeg beder bare dig om at komme med nogle konkrete bud på, hvordan kunne man løse det. Nej, du kommer ikke med noget konkret. Jeg kan se det konkret. Hvad vi som regering til enhver tid siden regering har af byggepolitik, fiskeripolitik, råstofpolitik, uddannelsespolitik, hænger altså sammen med, hvordan samfundet er skruet sammen, og hvilke vækstmuligheder der er. Det hænger netop nøjagtigt sammen. Så til regeringen, om vi har en klar plan for minimum for den tid, vi skal sidde i regeringen for 4 år, det skal være alfa og omega til for at sikre, at vi ikke står og mangler 1 milliard om 10 år. Fint. Vi springer lige til et par spørgsmål fra Facebook. Preben Philip Petersen spørger, at lave et partiskifte midt i en valgperiode er efter min mening at snyde sine vælgere. Det vil være på sin plads at trække sig tilbage og lade sin suppleant komme til i stedet for. Hvad er Siumuts holdning til det? Jeg ved ikke, om I har nogen, men at springe fra partiskifte midt i en valgperiode er at snyde sine vælgere. Hvad er Siumuts holdning til det? Altså, partiskift, det er et personligt valg. Det er et demokratisk samfund, vi lever i. Og folk har frihed til at vælge. Det er nu liv, det gerne vil have. Det er parti, det gerne vil vælge. Og det er ændring af mening, man gerne vil have. Det er en menneskerettighed. Og den rettighed, den skal de have. Det respekterer vi fuldt ud. Lise P. Jørgensen spørger, hvis Siumut arbejder for, at socialrådgiveruddannelsen også kan blive gennemført decentralt, således at man kan uddanne sig uden at forlade hjemmet og familien? Det vil sige, at det må være noget med, at man kan uddanne sig over nettet derhjemme, uden at skulle være i skolen. Var det en mulighed, Mitus? Det var en mulighed, som har eksisteret tidligere. Vi har jo med
med succes også gennemført en decentral læreruddannelse, hvor vi har afhjulpet den store lærermangel på skolerne. Så manglen på sociale rådgivere er i høj grad aktuelt, og som vi bør gøre noget ved. For det er de store sociale udfordringer, som vi blandt andet skal løse, for at landet kan fungere. For at mennesker kan fungere derhjemme som individer og i arbejde først og fremmest. Så socialrådgiverne har en vigtig funktion i samfundet, i lighed med forebyggelsesindsats og et sammenhængende samfund. Det ville vel være en naturlig måde at udlægge vores meget store geografi på, at man ikke skulle rejse alle mulige steder hen for at få sådan en uddannelse, men man skulle måske kunne gøre det derhjemmefra. Altså, fjernundervisning er jo noget, som vi har drøftet igen to årtier. Det er blevet muligt med den teknologi, vi har i dag. Men har Grønlands befolkning mulighed for at udnytte den teknologi inden for kommunikation eksempelvis? Nu er det jo desværre kun os her i Nuuk og i Qaqortoq, der har mulighed for at få en billigere internet. Hvornår kommer muligheden ud til de mindre byer og bygder, så det bliver højnet i forhold til deres uddannelse og deres viden om, hvad der sker rundt omkring i den store verden? Altså man må fokusere på, hvordan vores samfund er indrettet på at give muligheden til mennesker, der bor tror, i mindre byer. Jeg tror, den er klar. Lad os bringe til et spørgsmål mere. Det er Sara Rosing, der vil I styrke alle sygehus i byerne for alle en jordmor, en narkoselæge og en kirurg. Der er der frit valg for overbudspolitik. Er det en reel mulighed? Det er ikke et overbudspolitik. Det er en vision, vi har for samfundet. Og jeg synes også, at det er helt naturligt på sin plads, at man gerne vil have, at folk skal have mulighed for at føde i deres egen hjemby. Det er et helt naturligt ønske og behov, vi skal sikre, at vi når dertil. Men og det er helt sikkert. Finansieringen komme fra? Jamen selvfølgelig. Der er aldrig blevet sparet på finansiering for at få flere læger og for at få flere veluddannede personale rundt omkring. Men der er ikke nogen penge i kassen. Hvem skal så have mindre? Det er ikke problemet, hvad der ligger i kassen. Det er problemet, hvilken personale man kan få. Det er der, hvor problemstillingen altid har været. At få den velkvalificerede personale til at bo der, hvor vi gerne vil have dem til at bo. Det er der, hvor høtlen ligger. Det ligger ikke i manglende finansiering. Jeg skal lige nå et sidste spørgsmål. Og det går på, at hvis I umiddelbart skal få magten her i Grønland, så bliver I nødt til at gøre det i et samarbejde mellem Parti Inuit, Atassut og Siumut. Det er den eneste måde, I kan få flertal på, som alt ser ud lige nu. Nej. Hvordan kan I samle den højrefløjen og den yderste venstrefløj i et regeringssamarbejde? Lars Emil Johansen. Jeg synes, det er en meget, meget dårlig analyse, du lige har lavet. Fordi der er selvfølgelig de muligheder, de antal partier, der er, når valget er overstået. Og det mest naturlige for mig at se, vil det være, det har jeg ikke lagt skjul på tidligere, og det gør jeg heller ikke nu, et bredt samarbejde mellem de to største partier, Siumut og Inuit Ataqatigiit. Vi står over for nogle af de største udfordringer i historiens forløb, og derfor bør vi altså gå mere ind for et samarbejde, et bredt samarbejde, i stedet for at sige, at det kan ikke lade sig gøre, og derfor må vi så, hvis det ikke kan lade sig gøre, så må vi så indgå samarbejde med andre. Er I indstillet på, hvis ikke, fordi der er iskold luft mellem IA og Siumut, som det er nu, det er hvis der vi skal være helt reelle? Det er der ikke fra Siumut. Kunne I lave et regeringssamarbejde med Atassut, Parti Inuit og Siumut? Der er ikke iskold luft. Det er der jo ikke til hverken det ene parti eller det andet. Vi har altid stået og støttet nogle forslag, som de kommer med, som vi mener passer godt til vores politik, som støtter vi dem. Vi siger ikke nej, bare for at sige nej. Siumut er aldrig et parti og har aldrig udvist den praksis, at man udelukker visse partier forud for et valg. Kunne det gør vi ikke. Med partiet vi har, og Atassut? Vi har altid kunne samarbejde med alle partier tværs igennem. Det har vi altid kunne gøre, og det holder vi også stadigvæk fast sted. Så I vil godt tage magten sammen med Atassut og Parti Inuit? Det kunne I godt få til at fungere? Altså, vi kan arbejde med alle partier. Det kommer bare spørgsmålet ligger bare i, hvilke grundlag vi kan arbejde sammen om. Og det siger sig selv.
Okay, også et parti inuit, der alle på den... Alle partier er velkommen til en dialog, hvis det er, at det skal være os, der fører forhandlingerne. Og så må vi se, hvilke partier vil være med til at sikre, at der indføres royalties, og hvor mange af dem vil gerne være med til at sikre nedbekæmpelse af arbejdsløshed. Så er det velkommen til snak. Er gået for i aften. Tusind tak, fordi I kom, og tak, fordi I kiggede med. Vi er tilbage i morgen med Atasut. Tak for nu. Thank you.